Og inden TV-avisen er det nu tid til at afprøve smilehullerne, for det bliver et herligt gensyn de næste 7-8 minutter. Det er Dansk Naturgas 1987, og Mathisen, spiller Per Pallesen, har åbnet en spejderbutik. Klæderne er nærmest blå. Han har spejderbukser. Ja. Og her kommer fru Christoph, som I kender. Jamen er det ikke Danmarks svar på Poul Bundgaard fra Rynette og hans fuldautomatiske veje til orkester. Lille fru Christoph. Ellers noget af en big spider bigs, de har fået banket ned her. Yes, my boys. Something on a big spider bigs. Ja. Det tager siges, ja, hvis man vel og mærke har mod til det. Hvad er det? Lille Christoph, er de ikke begyndt at bruge ny audekolonne? Audekolonne? Oh. Oh, nå, nej, det var bare ude på fortorvet, der havde din... Ja. Nu træder vi ikke mere i den. Ja. Ja, lille Christoph, og mig apropos, hvordan du... One, two, three, four, sit! Ja, undskyld, nu hører jeg meget, meget absurd. Sit! Guldstjernskar! Så. Ikke så støjrystet, vel? Ja, det ender jo med, at de vækker soveposerne. What does you have in your tent today? Skal jeg som sieben, jeg har en rigtig gang spejderguff. Det er til at holde telt oprejst, når man har sådan noget pløkkerne i jorden. Nå, det er måske en snor, det. Det er en snor, næ, det er bare dun. Ja. Når de fører sådan en uhøvisk tale, så kommer jeg til at tænke på de store depressioner først i 30'erne. Det var dengang, der var vi to så tunge. Ja. Jeg kan huske, vi sad i hver sin gryde med stegt svinelever. Jeg har lige fået en hel fjerkræfarm i munden. En fjerkræfarm i munden er bedre end en kylling i bunden. Den gang vi sad i den store grøde med svinelever, ja. Der var sad vi to splitternøgne. Med sovsen helt op til næsetip. Yes, not just under the nasetip. Ja, og det var i de store depressioners tid. Kan I huske, at jeg måtte lade mig udnytte af kokkepigen for at få hende til at skrue ned på svagt blus? Nu er ikke så kryptomanisk. Det var bare noget rent seksuelt. Ja. Og kan I huske, Christoph, bagefter så... Så... Ja, for så holdt vi os for næserne. Ja. Og så talte vi til 100, 10, 20, 30, 40, 60, 70, 80, 90, 100. Og så dykkede vi ned på bunden af sovsen for at se, hvem der kunne få fat på de største leverlumser. Ja, det kunne jeg. Ja. En ordentlig bammerdreng. Ja. Og så bagefter over i oksekødsuppen og blive skyllet godt af. Det var helt måltid. Kan I huske alle de varme kakaomælk, vi tydede i os bagefter? Ja, lille Christoph. Et er fortid, et andet er gamle dage. Som allerede digteren D.S. Bingo så rigtig udtrykte det i sangen. Kvinderne vil jeg da gerne have. Dem kan de aldrig få. Tikkelikker, tikkelikker, tjau, bommelikker, bau. Tikkelikker, bum, batu, det danske spejderkorps, juhu! Ja, det lyder spændende, det har jeg aldrig smagt. Ja, nej. Til nogen, de foretrækker jo hotdogs, men for Mathisen, der er der intet som ulveunger. Ja, back to the camp, badepål, pist!
hvad, ja. Mathisen, hvad slags pande steger de på? Er det tefal? Nej, lille Christoph, det er anden sortering. Det er affald. Hvor er vi mennesker forskellige, når vi er alle sammen her på jorden? Ja. Nogle bruger tefaldpande, andre bruger affaldspande, og Poul Gørske bruger skaldepande. Yes, my boy, absolut på stundstånd. Apropos af skaldepande, jeg skal hilse dem fra Papa Bue og Søren Pilmark. Apropos Bue og Pil, skyder de stadigvæk? Nej, jeg måtte opgive det. Min træner flyttede til Skive. Nå, jeg bor pinske. Ja, de har fat. Ja, også lige på en stund, så. Apropos bor og pin, ja, så har jeg en lille present for you. Mumma. Den er også til dem, lille Christoph. Det er da ikke noget at gøre med bor og pin. Jo, det er en armbryst. Frem til det absolut sidste guf i dag. Yes, my boy. Det er en rigtig gang cigarguf. Aha, yes, tak som bil. Do you have some oil? Ja, har benzin? Ja, det kan du tro, jeg har. Ja, den rev har måske halsbrand. Nej. Nej, den har ild i røven. Der er ikke som den varme ende. Den varme ende her, og den varme ende der, det er alt, hvad det er værd. Ja. Lille Christoph, no smoking. Nej, det har jeg glemt at sige. Det er en æggeryger. What does you else have in your task today? Det er absolut sidste guf. Er det til mig et par rigtige drengesko? Nej, det er et par pigesko. Det var så det til træningen, ikke? Det kan gå så grueligt galt. Ja. Det sidste, hvis jeg ikke får trænet sidste gang, der fik jeg en fibersprængning. Allerede da jeg havde delt kortene ud. Jeg kunne lige brænde ind i Cairo. Den kvinde gør mig iskjærsafhængig. Pis for mig, en spejderdreng. Den mindste fiberstræng. Ling i hasset eller knæ. Hunden gør, og det går ikke noget.